Godt, Sille! Spil Stine, altså Stine, hop! Og ryk! Ja, det er rigtigt! Jeg sagde det også, Stine! Fuck, det er lækkert, det der! Kirsten er med igen, Britt. Midt på. Sådan. Og så igen. Øj! Kom, vi skal ned og hente den der. Kom, keeper. Godt! Kom så ud på den igen, Pia. Lena, det er klar. Så er der frit mål. Prøv! Prøv, Stine! Ja, kom. Øj! Stærk, Sif! Bliv ved. Godt, Sif! Kom, Nana, kom ned og hjælp dig! Ja, det er stærkt, Kirsten. Godt, det der, Kirsten. Nana, bliv tilbage. Mathilde, skyd udefra! Hun kan ikke tage den. Så prøv selv. Kom igen. Prøv udefra. Camilla, prøv. Masser af plads. Dejligt. Godt, Camilla. Sådan. Okay, prøv at ligge og træer med en, piger. Nå den, Camilla, nå den. Stærk, Camilla. Fortsæt. Ja, kom. Øj. Go. Vand! Ja, det er rigtigt. Hun skal hjælpe. Hvem hjælper bagved? Det gør Stine, eller? En afslut. Yes. Nej, kom igen. Nej, kom lige igen, godt reddet. piger. Hvad står der? Godt set, dommer. Marley, tag det selv. Kom, Camilla. Godt, Stine. Godt, det der. Kom, hun skal hjælpe. Godt, det der. Det er man lækker, det der. Det er lige for, det bliver presserbold, det der. Ej, hvor er det vildt. Det er meget med flot, piger. Det er godt slået. Det er det faktisk. Skal du ikke spille der i morgen? Hvad? Jo. Er det hat-trick, Nana, eller hvad? Hvor har vi skifter? Nana, du får lige knopperne her. Kom. Sådan, Nana. Hat-trick, Nana. Kom, vi skal ned og hjælpe dig, Nana.
Kom ned, Hjælp, kom! Det er godt lavet. Jeg tror, de